Er du sikker på, at du ikke skal køre med? Skal du så ikke sige ordentligt farvel? Du skulle have været her for 3 minutter siden. Du må ellers se at få røven med dig. Din taxa holder udenfor. Der, hvor jeg kommer fra, der kommer man til tiden. Kunne du tænke dig det her? Egentlig synes jeg heller ikke, du har fortjent det. Ivan? Jeg troede, vi to havde en aftale. Ja. Og? Kunne du bruge jobbet? Ellers skal jeg skaffe dig et ude på en byggeplads ude i Brabrand. De mangler en opsynsmand. Du skulle lade ham være i fred. Det kan du godt huske. Gør lige uret. Jeg synes virkelig, han var noget særligt. Ja, måske. Hvis man har den smag. Hallo? Hallo? På den tiden var de fullkomligt övertygade om att häxorna blev knullade av fan själv. Hvordan kunne de vide det? Ja, de kunde ju få kvinnorna att erkänna vilka intima detaljer som helst. Genom att hota med bål och brand. Nej, men hvordan kunne de vide, det var fanden? Men det kunde de inte. Det kan vi fortfarande inte veta. Han kan ju anta vilken skepnad han vill. Den
romantiska älskaren eller den djuriska demonen med tudelad lem. Er det det, du skal holde foredrag med i dag? Der skal nok blive fuld hus. Ja, fast jag skulle inte bli ledsen om det blev inställt. Nej, men Staffan, jeg skal jo tilbage til København. Ursäkta mig. Hej, älskling. Ja. Ja. Havde børnene det godt? Jo. Min fru vill så gärna komma och hälsa på. Jamen, så må du invitere hende herover. Jag vet inte. Du må da sikkert også synes, at Aarhus er en fed by. Ses. Hej, Ulf. Nej, jeg havde ikke lige fået åbnet for mobilen. Okay. Her i Aarhus. Hej, Jan. Hvad? Så ikke sent, du kommer. Jeg var hos noget familie. Okay. Hvad er der? Ikke noget. Hvad har du til mig? En røvfuld, der har taget overhånd. Og så kan du godt klaske 10 år oveni for usømmelig omgang med lig. Hvorfor ligger han sådan? Er han blevet voldtaget? Jeg ved det ikke endnu, men... Hold kæft, hvor ser du godt ud. Men hvad? Men det kunne ligne en muslimsk hævneakt. Hvis han er bøsse, så er det der virkelig en måde at håne ham på. Han får ikke lov til at komme op til alle i den stilling der. Der kunne være mange andre grunde til, at han lå sådan. Prøv lige at snuse til ham. Helt ærligt, Jan. Har du ikke været i Tyrkiet? Jo. Alle nybarberede mænd lugter af det der citronsprøjt, ikke? Hans tøj stinker af det. Jeg er 100% sikker på, at han har været i clinch med en tyrker. Hej, Lekur. Hej. Der er tandmærker hele vejen rundt. Det kunne være, at vi skulle finde ham, der har tænderne. God idé. Hvad læste han i? Hvorfor tror du, han læste? Kan du finde ud af, om han brugte briller? Jeg tjekker, når jeg får ham ind. Helt ærligt, Jan. Hvad skal en mand, der ikke er muslim i Allahs himmel? Er du ikke snart træt af at ligge lige i røven af mig hele tiden? Nej. Aflever. Nå, Ivan, det var fredag, vi kom fra. Hvad siger du lavede mellem 15 og 19.30? Må du virkelig gerne vide det? Der sad jeg ude i arresten i Gellerup og ventede på at blive afhørt om et helt tredje røveri, som jeg heller ikke havde begået. Hvad med at tjekke lortet selv for helvede? Skal der er strøm? Hils Betty. Ja, skal nok. Nå, og du blev træt af Svendborg. Nej, der kunne jeg være blevet boende i Aarhus. Men konen, hun savnede Aarhus. Tillykke, Mathis. Nå, så jeg ved snart ikke. Det meste, det ender i administration og personalpolitik. Det er jo ikke ligesom... Nå, skal vi? Ja. Rasmus Krog, 52, entreprenør, sidder et år i Horsens for skattesvig i millionklassen, bliver løsladt i morges kl. 7 og myrdet i toget på vej til Aarhus
mellem kl. 7.40 og 8.08, så han får ikke engang en time i frihed. Var han gift? Ja, med Birte, men hun forlader ham, inden han ryger ind. Han bliver boende i en kæmpe villa i Skåde Bakker. Og til gengæld så tager han godt fra sig af både sprudt kvinder og så arbejdskraft. Hvad med indvandrerkredse? Havde nogen tilknytning til dem? Ja, ikke så vidt jeg ved, men med fængslet det er jo fuldt af det. Og hvad var hans forhold til mænd? Ja, det med fængslerne er jo også fulde af. At der er noget, der tyder på, at det vil være en god idé at snakke med hans venner i Horsens. Gabi, du får fat på Fischer og IP. Man kan også forestille sig en, der har ventet på, at han blev løsladt. En, der føler sig snydt. Hvornår var du sidst hørt fra Fischer? 10:15, der var han ved Himmelbjerget. Jamen, hvorfor er han så ikke kommet? Han er nok sammen med Ida, ikke? Det er noget rod. Han ville forresten også ud til Otto, fordi han havde ringet til ham og ville snakke med ham. Otto? Ja, Otto, ham fra hotelbranden over i Nyborg. Hvorfor kommer hun ikke? Og så Britt, hun er død. Kan du godt huske det? Jo, selvfølgelig. Men hvorfor kan hun ikke tage og få lov til at komme? Alle de andre, de har fået lov at få deres kærester på besøg. Undtagen mig. Og jeg har spurgt pænt, det har jeg. Hvor skal denne her være henne? Nej, denne her. Hej Inger. Ja, jeg sidder lige sammen med Otto, og vi sidder til Horsens. Og det skal være lige nu. Jamen, det er bare fordi, vi sidder ved at ligge... Jamen, ved du hvad, jeg tager dig hen med det samme, ikke? Godt, hej. Ikke så hårdt for fanden. Sådan. Ja, der ligger den rigtig godt. Prøv at Otto, jeg er nødt til at køre nu. Hvad er det for en bil, du kører? Det er... Kan du ikke godt snakke med dem om at hun kan komme bare én gang? Okay. Du er min ven, Allan. Det er godt, Otto. Fandme ironisk, du. Hvad tænker du på? Det er snart, han kommer ud. Så bliver han nakket. Nå, ja. Herinde der er en flok af store klæber, der tager pas på sig. Det var heller ikke for ingenting, han hedder farmand. Nej? Men hans foretrukne, det var Ahmed. Abdullah Ahmed. Ahmed, han blev syg af jalousi, da farmand skiftede ham ud med Kåre. Ja, Kåre var den kønneste. Altså Kåre, ham, den Kåre, vi skal hen og besøge nu? Ja. Jeg vil stille en af de dage, hvor der er kontakt med jorden. Dag, Kåre. Jeg hedder Allan Fischer. Og jeg er fra Rigspolitiets rejseafdeling. Jeg velsigner dig med min kærlighed. Tak skal du have for det, Kåre. Men ved du hvad, jeg kommer faktisk for at snakke om Rasmus Krog. Hvem? Ham, som I kalder farmand. Han er altså taget hjem. Ja. Var I venner? Nej. Han knæppede dig jo. Gjorde han ikke? Kåre, ved du, om han havde forbindelse til muslimerne herinde? Nej, det ved jeg ikke. Nå. Kåre, farmand er død. Jeg tror, han er blevet slået ihjel. Hvorfor sagde du ikke det med det samme? Det vidste du ikke. Han er bare taget over på den anden side. Hos dem, man elsker. Så, ud. Jamen. Ud. Så, vi ser. Kåre, det virker ikke som om, det kom helt bag på dig, det her. Han får en hård karma næste gang. Ja. Skal du til Aarhus? Ja, det skal jeg. Jeg må ikke komme af, jeg bliver løsladt om 2 timer. Jeg skal bare lige pakke færdigt først. Ja, det tror jeg ikke, jeg har tid til. Kan det ikke godt? Skal du høre, Frank Arnsen, han har holdt op, ikke? Så Brian og Michael, de spurgte, om du har lyst til at være med. På guldholdet? Med lavdrupperne? Jo. Og det spørger du om? Men kan de virkelig huske mig fra KB?
Ja. Men Satan. Hvad er det, du ikke kan få sagt? Skal jeg bare sidde på bænken, eller hvad? nej, det er ikke det. Måske. Hvordan er det, man tager sådan en HIV-test? Er det ikke andet? Jeg var lige ved at tro, det var noget alvorligt. Sådan en har Gabi helt garanteret fået foretaget rutinemæssigt i forbindelse med graviditeten. Jo. Nå for fanden. Måske ikke hende, der er den heldige. Polen, du ved, ikke? Polen? Shit. Ej, er Polen værre end så mange andre lande? Ja, for fanden. Den er helt galt over. Hele Østeuropa er ved at eksplodere. Det kan godt være, at de har været bagud på mange punkter, ikke? Men lige med det der, du. Uha. Men du beskyttede dig selvfølgelig, så er der ikke noget at være bange for. Nå, det gjorde du ikke. Jo. Men det sprang. Johnny, man skal altså købe nogle ordentlige, ikke? Du må slå koldt vand i blodet. Jeg kan ikke se, om du er smittet, før der er gået 2 måneder. Så kommer du bare ind, og så tjekker vi den, ikke? Hold kæft. Kunne Brian og Michael virkelig huske? Ja. Johnny, tag det roligt. Det er ligesom at vinde i lotto, du. Det er kun 1 ud af 1 million, der får bingo. Vi ses på guldholdet. Skal vi fandme køre med klatten, du? Hvad med dig? Han står sgu i kraksblå på. Hele 2 spalter. Hvis ikke han var død, kan vide, at man så var blevet slettet. Han er sikkert ikke den eneste forbryder, der står der. Nej. Det er Ingrid. Nu skal du høre. Det ser ud som om, han har haft noget kørende med en ung tyrk, som hedder Mehmet, og som sidder her i Horsens. Okay. Så ham ved vi jo godt, hvor var i morges. Men for en måned siden, den 19. marts, der blev en af farmands tidligere yndling løsladt. Det drejer sig om en ung egypter, som hedder Ahmed. Abdullah Ahmed. Okay, Ahmed. Abdullah Ahmed, ja. Han blev åbenbart helt syg af jalousi, fordi farmand havde fundet sig en anden. Okay. Hvad hedder den anden? Kåre Melville Hansen. Ung dansker, som sidder inde, fordi han har smuglet noget heroin fra Goa. Jeg tror sgu, han har taget det hele selv, for han var godt nok mærkelig. Men han bliver løsladt i dag. Okay, tak skal du have. Farmand har haft et forhold til en ung tyrk i fængsel, men han sidder stadigvæk inde. Så er der Ahmed, Abdullah Ahmed. Han må vi hellere tale med. Jeg kører nu. Er der noget, jeg skal tage med hjem? Er der noget, der mangler? Hvor skal du hen? Hamburg. Men jeg kommer allerede hjem i morgen. Der skulle være sådan en fest i det natteliv i Hamburg. Gabi, hvor det ikke godt lade være. Hvorfor har du ikke taget den test, Johnny? Det kan ikke lade sig gøre før om 2 måneder. Nå, så ved vi, hvor vi har hinanden indtil da. Sådan som det er nu, så kan det også nærmest være lige meget med den test, ikke? Ahmed Abdullah Ahmed sidder fængslet i Berlin. Ja, han blev taget for et røveri 2 dage efter, han blev løsladt fra Horsens. Hvad har vi så? Et hår vokse. Du er begyndt at ryge igen. Nej, jeg kan sagtens lade være. Jeg skal ikke nogen problem. Jeg skal nok hjælpe dig med at stoppe. Har du hørt det om farmand? Klokken over 7. Ja. Jeg skal vise dig noget. Lige om lidt kommer der en blå Mondeo. Klokken 19:14 præcis. Nu.
Klokken er 19.15, hun kører væk igen. Manden er ikke steget ud. I alt 1 minut. Dagens omsætning, cirka 250.000 kroner i kontanter. Hun har gjort sådan der hver dag i 3 uger. Jeg har tjekket hende hver dag. Hun gør det også i morgen. Det drejer sig om 1 minut. Så, om 5 meter, så er jeg en meget skidt mand. Ses. Ja. Fischer! Fischer! Angående det der med Otto, du bare tager ud til ham på egen hånd. Hvad? Er det problemet? Jeg skal bare lige fortælle dig, at jeg gjorde det i min egen fritid. Nej, rolig nu. Jeg vil bare sige, at jeg synes også, vi lukkede den sag for hurtigt. Okay. Ja. Men sig det lige til mig en anden gang, ikke? Ja. Godmorgen. Jeg troede, du skulle gå til København. Ja, det troede jeg også. Når jeg prøvede at ringe til dig i går, du hørte ikke min besked. Nej, det har jeg gjort. Hej. Jeg falder altid stave under bruseren. Ingrid Dahl, kriminalkommissær. Anna. Jeg håber ikke, vi har gjort noget galt. Nej, jeg kender bare din mand lidt. Okay. Vi mødtes i Kulhuset, hvor Staffan vidnede en sag. Ja, så vi stødte lidt på hinanden rundt omkring. Jeg vidste ikke, du var dansk. Dansk? Nej, vi mødtes først i går. Eller mødtes og mødtes. Vi havde jo gået og kigget på hinanden i længere tid. Og så var jeg inde og høre Staffans foredrag i går om djævler og dæmoner. Det var fantastisk. Det er da også en interessant teori, den der, man aldrig rigtig ved, hvad det er for en skikkelse, ham fanden antager. Ja. Tænk, at du kender en kriminalkommissær. Må jeg ikke få lidt juice? Ja. Hvor går vi hen, Fischer? Vi skal bare herned. Nej, hvor er det flot, med alle de mange haver, hva'? Mm. Kom nu. Ja. Og hvor går vi hen, Fischer? For der er jo med alle de veje her. Okay, vi skal bare herned. Vi skal herned. Der står Britt. Fischer, hvorfor står der Britt? Det er fordi, det her Britt er begravet. Nej. Jo. Hvordan det? De har lagt Britt ned i en kiste og lagt låg på og puttet kisten ned i et hul. Og så har de puttet jord og blomster på, og så til sidst så har de sat sådan en flot sten med hendes navn. Jamen, så kan hun jo ikke komme op igen. Nej. Men Fischer... Det var mig, der lærte hende at skrive Britt. Britt med 2 t'er.
Godmorgen. Bossen? Tak. Bossen? Hvad fandt du, da du obducerede Britt? Britt? Ja, Nyborg. Marts måned, en kvinde fundet på en resteplads. Jeg kan sgu ikke huske, at jeg obducerede en, der hed Britt. Hvorfor kan du ikke huske det? Det er ikke mere end en måned siden. Kan du ikke huske det? Ved du hvad, kammerat? Jeg kan huske, at jeg stod med 33 forkullede lig, der skulle identificeres. Ja, men nu står jeg med hendes retarderede kæreste, som er tiltalt for mordet, og han har sandsynligvis ikke gjort det. Skulle vi nu ikke se at komme i gang med den her sag? Jeg er i gang. Ja, det kan jeg høre. Det ville være en fordel, hvis det var den samme sag som os andre. Bossen, jeg skal have den rapport i dag. Nå, hvad leder vi efter? Vi leder efter en mand, der dufter stærkt af citronbarbersprit. Sådan noget, man bruger i Tyrkiet. Okay. Hvorfor det? Livet lugtede stærkt af det. Jamen altså, ham Mehmet, jeg mødte i Horsens, han havde kysset farmand farvel om morgenen. Og han ikke bare lugtede af citronsprit, han stank af det. Nå, jamen så er der ikke noget i det spor. Nå, hvad har vi så? Lacour, hvad har du? Jeg venter svar på DNA'en på skøjet. Hvis det er gerningsmandens. Ja. Og det er homoseksuel? Han har haft et homoseksuelt forhold, efter han har været bad om morgenen. Det kunne være Mehmet i fængslet. Ja, det kunne også være en anden i princippet. Men hvis han har haft sex i toget, så er der en vis sandsynlighed for, at det er morderens DNA, jeg fandt på hans lem. Hvad med hans fingre? Har du tjekket den? Hvorfor nu det? Du havde ret. Han læste. Der var tryksværte fra en frisk morgenavis. Han havde købt Jyllandsposten på Horsens Banegård i går morges kl. 7.25. Og den har vi jo aldrig fundet. Jeg har læst farmands sag igennem. Ja. Hvis det er sandt, hvad fængselsbetjenten siger, at farmand har knippet Kåre Melville Hansen, så har jeg et godt bud på, hvem der kan have slået farmand ihjel. Hvem er det? Ivan A. Jensen. Nå, var det ikke ham, der havde inde i går? Havde du noget på ham? Nej. Så har I to noget sammen, vi andre bør vide? Nej. Jeg ved sgu snart ikke. Han kan vel have knippet så mange, ham farmand. Forskellen er bare, at Ivan er Kåres beskytter. Jeg vil ikke være med. Det forstår jeg godt. Har du det dårligt? Min skytsengel har forladt mig. Hvis du vil, så kan vi godt gå ned i kælderen, når vi har spist. Ja, tak. Spis nu. Tak. Du er blevet tyndere. Er det ikke rigtigt, Betty? Han har tabt sig. Jeg skal sgu nok få noget sup på kroppen af ham. Sig bare, hvis der mangler noget. Jeg ved sgu snart ikke. Robert siger, at vi skal tjekke det her. Ivan skal efter sigende være Kåres bedste ven og beskytter. En lille naiv dreng uden jordforbindelse. Han blev taget i Goa med en smule heroin, fik livstid. Blev overflyttet efter 2 år til dansk fængsel, hvor hans dom blev omstødt til 3 år i Horsens. Hvor han mødte Ivan? Ja, for guden må vide, hvilken gang sad inden for et røveri, han alligevel ikke kunne finde ud af. Men det korte og lange, det er, at de udvikler en stærk mental samhørighed. De står op samtidig, de arbejder sammen, spiser sammen, læser de samme bøger, går i seng samtidig. Er de bøsser? Jeg tror, du vil få en røgfuld, hvis du foreslår det. Nu ligger du i badekarret. I det varme vand. Inde i dit hemmelige rum. For enden af badekarret står din skytsengel. Lysende. Han har sit guldbælte om livet. Nu taler han til dig. Himalaya. Han er stor. Du går den lysende sti. Du er stærk som en løve.
Du er uovervindelig. Onde ånder vil prøve at stoppe dig. Du er uovervindelig. Du bringer byttet til mig. Jeg venter på dig. Nu stiger du ud af badet. Du går hen til døren. Du åbner den. Og træder ud af dit hemmelige rum. Gå. Jeg skal til Himalaya. Så teorien er altså, at farmand har voldtaget Kåre i fængslet, og Ivan hævner det lige så snart, at farmand han bliver løsladt. Ja. Jamen, det kunne da være, at IP og Fischer skulle tage ud og snakke med Ivan. Jeg sidder lige og venter på en mail fra Nyborg. Det er hele Otto-sagen, der kommer her. Fischer, vi er jo altså i gang med en sag i Aarhus. Jeg ved det godt. Det tager 5 minutter, ikke? Giv mig, jeg tager den med dig ud. Giv mig 5 minutter. IP, du tager Robert med derud. Okay. I går, der sad han inde hos dig på stationen og blev afhørt om røveri, han heller ikke har begået. Og i går morges mellem 8 og 9. Der var han her sammen med mig. Hvis du sent op. Ved du, hvor han er nu? Han er for helvede ikke i fængsel. Han kan gøre, hvad det passer ham. Han sidder vel inde på dit kontor lige nu og skal redegøre for mordet på John F. Kennedy. Jeg kan så snart få lidt fred. Jeg skal holde min mors fødselsdag. Kender hinanden godt. Alle drengene var vilde med Betsy fra Langelandsgade. Men det var Ivan, hun faldt for. Jeg har aldrig helt forstået de kvinder, der falder for psykopater. Tror du, hun lyver? Selvfølgelig gør hun det. Os to på toppen af Himalaya. Luk pakken op. Se her. Her står du. Her kommer bilen klokken 19:14 præcis. Kvinden stiger ud og går hen imod dig. Når du har taget pengene, så løber du herned af. Herhen. Nummer 6. Din skytsengel venter på dig. Du er uovervindelig. Vi har lavet en fejl. Ingrid. Kom lige over. Vi har lavet en fejl. Det kan jeg godt fortælle dig. Prøv at se. Hvad er det? Er det fordi, at Otto han er resideret, eller? Du var der selv. Ja. Prøv at se. Der er et vidne, en lille dreng, ikke? Der har set en bil, som holder på rastepladsen. Og hvem har fulgt det spor? Det er der ingen, der har gjort. Der er ingen, der har fulgt det spor, vel? Ja. Det er med mig det dårligste stykke politiarbejde, jeg nogensinde har set. Jamen, Fischer, hvad fanden skal jeg sige? Altså, nu kigger du på sagen, ikke? Ja. Skal du ikke ud og hente noget mad? Nej, det skal jeg ikke, for det skal du. Det er din tur. Du kan ikke lide Den skilsmisse, den ribber ham altså. Jeg har allerede lånt ham 1.500 kroner. Jeg kan ikke blive ved. Hej. Hej. Og så, hvordan gik din tur til Hamburg? Hold nu kæft, ikke? Og noget, der gav godt? Jo. Hvad kørte du med? Undertøj. Hvad efter? Undertøj. Nå, okay.
Har du travlt? Nej. Hvorfor? Jeg sagde, at du gå med og købe noget mad sammen med mig. Jo, det er hyggeligt. Ja? Ja. Hvor lang tid tager det at køre hele vejen? Har du nogen penge med, jeg skulle glemme at få med, tror jeg? Nej, det finder vi ud af. Hvor lang tid tager det at komme hele vejen dernede? Det tager nogle 9 timer. Hvorfor vil du være langturschauffør? Kære svigermor. Han har skrevet en tale til Så hold nu kæft for helvede, ikke? Bare for en gang skyld. Det er sgu til dig, det her, ikke? Du er guld værd. Ja, det er din datter sgu også. Betty, du får mig til at føle mig som en millionær. Før var jeg mange millionærer. Ja, du får dem i morgen, det lover jeg. Ja, det er resten ikke. Det er sgu vigtigt, at du finder dit dankort. Ja. Er det eddermame mærkeligt der? Kender du ikke de der dage, hvor det bare bliver væk? Alting bliver væk. Hvor var det, du havde mistet den? Giv mig penge. Fis af med dig, din lille orm. Jeg siger, giv mig penge. Læg dig ned! Læg dig ned! Kåre Melville Hansen, klokken er 19:18, og du er anholdt. Så summa summarum, og i sidste ende og alt det der, så vil jeg bare sige tillykke. Tillykke. Du har reddet mors fødsel. Hej, jeg hedder Johnny. Er det din mor? Skal du se, nu ringer jeg lige efter en ambulance, ikke? Så kommer der nogen og hjælper hende. Ikke? Bor du her?
dræbte er Else Petersen og Jakob Christoffersen. Han skyder 3 gange. Det første skud rammer og dræber kvinden med pengene. Og det andet skud, det må være en forbier. Det rammer en kvinde og mor, Sanne Jacobsen. Hun er uden for livsfare. Og det tredje skud, det rammer manden, passageren i bilen, efter han er steget ud og har tilkaldt politiet. Så er han løbet over til den her opgang. Han må have haft en nøgle til en lejlighed. Han smider elefanthugen, og så skifter han til en frakke. For ikke at blive genkendt. Ja. Og så er han løbet ned ad bagtrappen. Hvem kender han nogen den opgang? Har han en medsammensvoren, eller hvem kan det være? Det er Ivan. Den anden tænker slet ikke på den måde. Det er Ivan, der har planlagt det. Det ligner ham. Endnu et røveri, der ikke kunne lade sig gøre. Ja, men Ivan bor ikke i den opgang. Nej, men det gør hans kones søster. Okay. Jamen, så synes jeg, at IP og Robert, de skal tage ud og hente Ivan. Ifølge øjenvidner trak den hætteklædte mand derefter en revolver og skød mod kvinden ved pengeautomaten. Vendte sig dernæst mod en mand, der ville komme kvinden til undsætning. Også han blev ramt af skud og dræbt. Navnene på de dræbte tilbageholdes, da deres nærmeste endnu ikke er blevet underrettet. Og vi bliver i Aarhus, hvor de kommunalt ansatte er vrede over en beslutning. Er Ivan hjemme? Ja. Hjælper du hende med at rydde op, når jeg er gået? Ivan A. Jensen, jeg har bedt om at følge med. Klokken er 22.31. Du er anholdt. Sigtet for meddelagtighed i røveriforsøg og drab. Nå, det var ikke så lidt. Jeg har personligt været sammen med ham hele aften. Og han har holdt tale for mig. Og det er min fødselsdag. Jamen, det lyder jo fint. Der kommer en betjent lige om lidt, så kan de forklare ham det hele. Siske. Så skal festen ikke gå helt i stå med, bare fordi jeg får besøg. Får du ståpæk på det her? Er det det? Dit kælderrum. Stik mig lige nøglerne. Vi ses i morgen, ikke? Jeg skulle fandme have givet Robert en ordentlig røvfuld dengang, han sladrede til sin mor om Ivan. Så kunne det være, at han havde fået sig et ordentligt job. Hold nu op. Slap af. Kåre, hvem har hjulpet dig med at planlægge det her? For du kom ikke tilfældigvis forbi. Vel? Du havde en maske på. Du havde en revolver. Så du må have vidst det. Hvad mener du? Han mener, at du blev løsladt i går. Nogen har fortalt dig, at hun kommer hver dag på det samme tidspunkt. Hvem? Min skytsengel sagde det. Hvem er din skytsengel? Han sagde, at jeg ville komme til Himalaya. Jeg skal sidde på toppen af bjerget og skrive. Okay. Og hvor har du mødt din skytsengel? Hjemme i Ivans kælder. Og Ivan, så han også din skytsengel? Jeg var alene. Men hvorfor var du i Ivans kælder? Jeg har ikke mere at sige. Var det der, du fik revolveren? Jeg har ikke mere at sige. Jeg tror, det er bedst, du svarer, Kåre. Jeg har ikke mere at sige. Okay. Klokken er 22.12. 22.12. Det er korrekt. Det er flot ur, du har, hva'? Og afhøringen afsluttes. Det var fandeste skytsengel, du har fået dig der, var Kåre. Hej. Ja. Psykologihåndbog. Det skjulte menneske. Det ligner nærmest noget terapeutisk. Er du færdig med sengen? Ja. Hvem lytter jeg til? Er det Ivan? Prøv lige at se her.
Formel Vilhelmsen. Aha. Ved du hvad, hans fingeraftryk, de må være her et eller andet sted. Ja. Tror du, det er muligt at finde ud af, hvem der har siddet i den stol? Hvad fanden er det, hvad jeg skulle have gjort? Ja? Han er min ven. Han er på skideren. Han er lige kommet ud. Jeg bliver sgu da nødt til at hjælpe ham. Var det din revolver, han fik? Jeg har ikke nogen revolver. Det er jo ikke rigtigt, vel? Nu skal jeg fortælle dig en ting. Den eneste forbrydelse, jeg har gjort mig skyldig i, det er, at jeg har givet min ven en kælder at bo i. Han er ikke noget sted at være. Men næste kærlighed, det giver vi ingen skid for. Ja? Robert, du kender mig sgu da for helvede. Nå, men så... Klokken er 00:12. Afhøringen er afsluttet. Kom. Så følger jeg dig tilbage til cellen. Ivan, ryger du? Nej. Nej tak, du. Det lort, det har jeg holdt op med. Godnat. Nat. Den her gang, der bliver du knaldet. Om jeg så selv skal plante beviserne. At livstid, det er fandme lang tid, Ivan. Livstid? Ja. Så må jeg hellere udstyre dig med en rigtig version. Hvad skulle få mig til at tro det? Så glem det. Nej, okay. Okay? Men så skal jeg nat med på bordet nogle bajer. Det ved du godt, jeg ikke kan. Hold nu kæft med alt det der politipis. Hvor fanden er du blevet så pisse kedelig? Det er mig for fanden, Robert. Jeg trænger virkelig til en bajer. Skal du ikke vaske hænder? Sagde hun virkelig det? Men hun sagde også, at hun ville have sin mor, så jeg blev hos hende, til hun faldt i søvn. Tak skal du have. Det er sødt af dig. Jeg vil bare se, hvordan du klarer den. Ja, jeg ligger jo bare her og flyder. Er der ikke noget, jeg kan gøre for dig? Nogen jeg kan ringe til, eller? Nej, det skal du ikke tænke på. Okay. Kan du have det? Men måske kunne du... Nej. Hvad? Nej, ikke noget. Jo, hvad? Måske kunne du tænke dig at komme igen? Ja, det kan godt være. Måske. Hvad hedder du egentlig? Johnny Olsen. Hej, Johnny Olsen. Hej. Vi ses. Ingrid, du måste prata. Om hvad? Jag är hemskt ledsen. Det är Sørens synd. Men du, det var inte... Jag vet inte varför. Förlåt. Godmorgen. Hej, Smukke. Skal vi ikke gå? Smukke? Hvad? Hold nu bare kæft. Godmorgen. Godmorgen. Hvad fik du ud af afhøringen af Ivan i aftes? Ingenting. Han blev ved med at køre i den samme rille. Han havde ikke en skid med det at gøre. Nej, til sidst var vi nødt til at føre ham tilbage til cellen. Kan vi forbinde ham med drabet på farmanden? Ja, sagtens. Men hans kone insisterer på at give ham et alibi, så den kommer ikke til at holde i retten. Hvad med tekniske beviser? Altså, der er måske håb, men jeg venter stadig svar fra kriminalteknisk afdeling. Godmorgen. Der er også... Har vi nogle små glas? Det har vi i hvert fald. Hvad fejrer vi? Robert har gjort et fremragende stykke arbejde i nat, mens du gik hjem og sov. Ja, jeg tog lige en lille eftersnak med Ivan. Hvad gjorde du? Ja, jeg kender ham jo. Fortsatte du afhøringen efter, jeg var gået? Lad nu være med at flippe ud, før du har set, hvad det er, ikke? Ivan tilstår medvirkende i dobbeltdrabet. Med signatur og hele svineriet. Så vi tog Kåre over. Uden os? Ja, hvorfor skulle vi væk jer for sådan en bagatel? Kåre, han bekræfter, at de to var sammen om det. Vi har ham i grundlovsforhør i dag kl. 10. Vi tager med. Hvorfor det? Hvad med farmanden? Tilstod Ivan også drabet på ham? Nej, det nægter han stadigvæk hårdnakket. Og der tror jeg på ham. Det er ikke ham. Nå, venner, vi mangler stadigvæk en drabsmand.
Men vi har knaldet, Ivan, og der er i hvert fald til livstid. Skal vi hilse på Robert? Ja, men så tillykke. Ivan A. Jensen, du har her tilstået at have planlagt røveriet mod Else Petersen foran Jyske Bank torsdag den 19. april, sammen med Kåre Melville Hansen, samt at have fremskaffet og videregivet våbnet, der blev brugt ved røveriet, og hvis skud dræbte Else Petersen og Jakob Christoffersen. Kan du bekræfte det? Jeg kan bekræfte hvad som helst. Mordet i Finderup Lade, det er mig. Sig mig, er du beruset? Nej. Nej, jeg er stiv. Nej, vi skal da ikke stive, Robert. Er vi stive? Ah? Åh, kæft, det er historie, det der. Han kan sådan en lille frækker, en lille en med hvad var hun var? Hvad var hun? Politimester i København. Og så viser det sig, at... Undskyld alle sammen. Undskyld, det skal ikke gentages. Nej, det tror jeg heller ikke. Vi er vanlige at føre den mand ud. Han skal omgående alkoholtestes. Ej, undskyld, Robert, for helvede. Sådan noget lort, hva'? Sådan går det sgu altid også for Langlandsgade. Kan de fortælle mig, hvordan arrestanten er blevet beruset under afhøringen? Meget bekendt er det stadig ikke tilladt med spiritus i arresten. Nå, det er jo heller ikke mit bord. Skal vi tage den næste? Jeg kan forstå, at det her også er en tilståelse. Ja. Og ingen nye overraskelser. Kåre Melville Hansen, du har tilstået de 2 drab. Ja. Og vedgået, at du planlagde røveriet sammen med Ivan A. Jensen. Kan du bekræfte det? Nej. Nej. Jeg gjorde det alene. Planlagde det alene. Skød med alene. Ivan har ikke noget med det at gøre. Jamen, så vil jeg ønske de tilstedeværende en rigtig god weekend. Tak for ulejligheden. Det kan godt være, at Robert han har dummet sig i helvede til, men vi er vel ikke i tvivl om, at Ivan er medskyldig. Overhovedet ikke. Men hvorfor dækker Kåre så over ham? Hvad er det for en magt, han har, ham, Ivan? Prøv lige at se det her. Hvad er det? Det var et tegn, Ivan han sad og lavede tidligere. Og der skete altså et eller andet med Kåre, lige da han så det. Jeg var nede i Ivans kælder, og der var en briks og en lænestol, der stod lige ved siden af, og en masse bøger om mystik og hypnose. Kunne man forestille sig, at Ivan havde hypnotiseret Kåre? Det får vi aldrig den dommer til at gå med på. Nej, men det er en interessant teori.